Hej. Velkommen til Big. Ja, det var så vores anden arbejder. Ja. Hvad man skal kalde det for. Han Medlem. er i gang med at lave vores materialer, som vi bruger. Vi vil helst ikke vise det. Så det er lige mig, der starter med at tale i dag. Men vi vil i gang med at... Vi vil springe en sandpunkt i dag. Og vi håber, vores producer han er lidt bedre end det som sidst. Det som sidst gik det ikke helt så godt. Men vi prøver at se, hvordan det kommer til at gå. Har vi lært det? Yeah! Og der har And vi that's ham, me! Oh yeah, min bitch. dejlige ven. Okay, Nå, kan lad du os gøre se? klar. Let's fucking go. Og vi kan også genbruge den. Vi kan genbruge den. Okay, klar? Mm. Nå, det gider. Fuck, det er sgu det være. Godt ud, mand! Sådan! Har du slået det? Nej. Fik Okay, det! det så fucking godt ud, synes vi. Sådan ser sandbunken ud af. Med lidt vidt i mand. os. Okay, Sådan, vi mand! ses næste gang i Band Hey, og I kan... Har du stoppet? Okay, og I kan se der, hvordan den ser ud. Den er stadig varm. What? Den er flækket, mand! Nå, men Den vi siger bruger, barn. den kan jo bruges igen. Ja. Det håber jeg. Ellers begynder jeg at græde. Nå, Okay, vi ses næste gang gang. i Band Band